skal spille Stratego. Og vi skal spille Stratego med plus, minus, gange, dele. Gange med kommatal. Altså 10 gange kommatal. Det er de ting, der er på kortet. To hold. Vi deler jer bare midt over her. I er grøn hold, og I er rød hold. Vi skal have to, der står for at dele kort ud nede ved basen. Det bliver Mads. Jeres base er nede ved kongestolen. Vent. Og det bliver Victor, og jeres base er oppe på bakken. Vent. Det går ud på, det er selvfølgelig, at jeres dealer deler kort ud til jer alle sammen. I trækker et kort, eller I får udleveret et kort. Det kan være det her kort. 20 plus 35. Det giver 55. Hvis man møder et kort fra det andet hold, hvor der for eksempel står 23 plus 31. Hvad giver det? Michelle? 54. Hvis de to kort møder hinanden, hvem har så vundet? Det grønne. Det har det grønne kort, så får det grønne kort det røde kort med tilbage til basen, og sådan gælder det om at samle alle modstanderens kort sammen. Mit det giver 181,7. Det sidste kort, der bliver delt ud, det er fanen. Og hvis man får taget sin fane, så har man tabt spillet. Okay? Så Mads, det er ligesom rigtig Stratego, bare med matematikopgave. Pernille. Mads går ned til kongestolen, Victor går op til højen, og I går i gang. Mathias, jeg har et eller andet godt kort! Tak.